Hvad er det? Hej og velkommen til Mad med Marie. I dag er det bare sådan en dag, hvor jeg gerne vil have pandekager. Det kan man også se på mit hår. Størstedelen af det, jeg skal bruge til at lave pandekager, det skal jeg lige ned og hente, for det er kommet i en pakke med posten. Så jeg skal ned og hente det nu. Kom! Kom da! Oh yeah! Er pakken hjemme i sikkerhed? Lad os åbne den. Lad os åbne pakken! Jeg glæder mig! Papir! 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 Beef jerky! Det her er sådan noget karamel dip. Altså jeg fatter det ikke. Der er ingen fedt. Der er ingen kulhydrater. Der er intet sukker. Der er intet protein. Hvad er det lavet af? Det er 20... milligram sodium. Og så har vi jo hasselnødmel, mandelmel, chokoladesirup. Og samme princip som den her, det består af ingenting. Vi to bliver gift en dag, det har jeg i hvert fald lovet mig selv. Prøvesmagning. Åh, det stinker. Det er sygt nice, det her. Nå, tilbage til køkkenet. Og forresten, alle de her ting, jeg har fået i pakken, det er fra en hjemmeside, der hedder... svenskkosttilskud.dk. Først skal vi have to æg i. Yes! Så skal man så have 125 gram mel i. Håndmixer. Og så tænker man, what? Hvad sker der for kortledning? håndtag. Få noget fedt på panden. Ej, hvor er det skidt. Den er færdig. Åh, på tallerkenen. Og en ny klat på. Det er jo sådan set bare det, du gør, indtil der ikke er mere dej tilbage. Så skal man jo smage på det. De er blevet sådan lidt smadret. Chokoladesirup. Det dufter ikke særlig godt. Lad os smage det. Nøddepandekage med chokoladesirup. Pandekagen smager meget af hasselnød. Rigtig meget. Det her sirup, det smager ikke særlig meget af chokolade. Det smager lidt af alkohol. Ja, du gør det altså. Jeg kan sgu ikke dybe mig. Det her, det er så ikke en sirup. Det er bare en karamel dip. Hvorfor lugter det af rom? Ej, det er helt forkert. Det er helt mærkeligt og forkert. Det var alt for denne gang med Mad med Marie. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Ja. Yeah. Wow, grande poppers.